Her i dag på Moselund har vi fået leveret tre gummigrise af Holland i tre forskellige størrelser. Og grunden til, at de er tre størrelser, er, at vi har tre forskellige behov, hvor de to passer fod op, og den sidste skal bruge til at køre med stak og forskellige andre ting med. De to store har den samme voldbeslag, så de kan skifte passe redskaber sammen, og den lille kører med øjebeslag, så man passer redskaber sammen på stakter. Og grunden til, at vi valgte New Holland var, at vi har tre gummigrise, der så har samme betjeningsfunktioner, og vi har service tæt på, hvor vi bor.